Hey, her er det åbningsvideoen her fra kanal AO. Det er DD og Flant. Vi har seneste nyt, som er at lige nu her den 1. marts, cirka klokken 15:03 er der kommet en ny opdatering ind på Minecraft. Vi er selvfølgelig i gang med at lave en ny verden for at udforske. DD siger, at der muligvis at den nye opdatering muligvis indeholder leoparder, jungler og sådan noget. Vi kan også DD. Så det er vi så lige ved. Vi har på grund af den her nyhed, så har vi lavet være med at lave en åbningsvideo, men i stedet for laver det her. Denne verden bliver, vi lægger selvfølgelig verden ud på YouTube, så vil de reklamere for nogle af de andre programmer, der begynder at komme på vores kanal. For eksempel kommer der og kuglebanen-videoen og sådan noget. Og så kan jeg sige, at man kan klatre i lianen. Er der jungler? Ja, se der. Ja, med den nye opdatering er der nu kommet jungler og sådan noget. Det er fedt det her. Og det skulle være rigtig fedt. Kan du ikke lige zoome lidt ud af AO, eller undskyld, DD? Jeg skal bare se. Ja, der er også kommet nye materialer. Hvad er der kommet? Hvor sejt! Vi får også en ny slags træ. Prøv at gå lidt ned. Prøv at gå ned. Det er sgu fedt. Er den der ikke også ny? Nej. Nå. Wow. Der er kommet mange nye ting ved den her opdatering. En lampe. Prøv at gå ned og kigge, om der er kommet leoparder og sådan noget med æggene. Jeg skal lige tjekke nogle forskellige ting, om der Ja, som sagt, en ny slags flaske. Som sagt er der kommet utrolig mange nye ting med det her. Selvfølgelig er det rigtig fedt. Jeg vil også lige reklamere for, at her på AO, der kommer vi over på, lad os tjekke den der. Umiddelbart er der ikke kommet nogle nye ting, som nogle nye dyr. Men her på kanal AO kommer der til at være en række dokumentarprogrammer om katastrofer. For eksempel starter vi her inden for den 20. marts med at sende en video eller en dokumentarprogram om World Trade Center, hvor vi laver en rekonstruktion af, hvad der skete den 11. september 2001, genskabt i kablerklodser og Lego. Det håber I vil se. Det her, det er breaking news her fra kanal AO med den nye opdatering. Wow, det er fedt det her, mand. Kan vi lige få noget mere udforskning på det her? Fedt, man, det er fedt. Ja, sgu en tæt jungle, vil jeg lige sige. Ja, der er nogle syge opdateringer, har vi fundet ud af. Det er også mega fedt. Den lian kunne man ikke klatre i. Irriterende. Det er kun når de sidder på en stamme, man kan klatre i dem. Kan man også klatre, selvom der ikke er nogen lianer på? AO, jeg skal lige høre, undskyld, DD. Jeg skal lige høre, det var vores lige hurtige breaking news video her på YouTube. Vi er selvfølgelig tilbage med noget nyt omgående. Om den her nye opdatering, som skulle være helt vildt fed. Hey YouTube, det her er åbningsvideoen på kanal AO.